Hvad så tøsen? Hvad? Så har du godt været ude ved Spunk? Nej. Hvorfor går hun så ud og vil se, han er? Fordi hun vil gerne have ud. Ja, så lad det være med at rende væk igen. Ja, hun har aldrig været modig. Nej, så skal du med at kunne tælle på til start. Det er da fint, så finder hun ud af, at han er ikke voldsomt farlig. Ja, det ved man jo aldrig. Jeg tror nok, hun kunne vinde. Spunk! Så, rejs op. Rejs op. Op og stå. Det er jo godt. Spunk! Her. Her. Foran kamera. Men jeg har ikke bedt dig om noget nu jo. Nej, han er så træt, han kan stå op længere. Det kan godt stå op. Se, kan sagtens stå op. Stå her. Spunk, sit. På det. Nej. På det. Nej. På det. Dygtig. Det var godt. Det var dygtig. Ja. Kan alle ting, kan du. Undtagen at sidde op. Ja, der. Herud. Herud. Sit. Sit. På det. Dygtig. Det var godt. Det er nemmere at lade ham på det, end det at lade ham dække. Dæk. Ja, det var godt. Det var godt. Ja. Du er dygtig. Du kan det hele. Du kan det hele. Ja. Jeg tror, tøsen hun bliver af. Ja, hun er gået ind igen. Hun er væk. Hun er væk. Pøllerøv. Sit. Sit. Og det er ikke sit. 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 Hvad fanden betyder det der? Ja, du er sød. Sit. Sit. Op på numsen. Det var dygtig. Det var sit. Hov. Dygtig. Skal vi stoppe lige nu? Kan ikke klare mere.